nye omgivelser, nye partnere, rideture, svømmehal, bar, vi har det hele. Kom besøg os. Viksø Dating Center. Knald eller fald. Og her har vi Brian, der gerne vil fortælle lidt om Viksø Dating Center. Goddag Brian. Dags. Brian Punani, 56 år her. Ja, jeg går også og keder mig lidt i min hverdag. Jeg har ikke så meget at give mig til. Jeg er førtidspensionist, så jeg synes, der mangler lidt at få mit liv til at gå med. Derfor tænkte jeg mangler gnisten, og derfor begyndte jeg at søge på diverse datingsider, hvor jeg ikke har haft det store held. Da pigerne de godt kan blive lidt skræmt af mig, da jeg kan være lidt, måske lidt pervers en gang imellem. Så derfor fandt jeg lige pludselig Viksø Dating Center, hvor det ikke behøver at foregå over nettet, hvor det kan foregå real life. Så nu vil jeg godt fortælle lidt om min weekendophold her i Viksø Dating Center. Så Bodil, så du er 60 år gammel, hva'? Jamen, det kan jeg godt lide. Du er så lige en tand ældre end mig, men det er jo erfaring, så det er jeg sgu ikke noget imod. Men hvad går du ellers og laver din fritid, Bodil? Og du er lidt stille? Jamen, det kan jeg godt fornemme lidt her. Så er det jo heldigt, at Viksø Dating Center har givet os sådan en god droge med her. For der er ingen, der starter aftenen som en god droge. Så jeg tænkte på, kunne du tænke dig måske at komme ind og se noget Netflix and chill med mig? Det lyder fandme godt. Skål du. Så lad os tage den videre. Det går, Bodil. Så nu vil jeg have en fortsat rigtig god aften. Hygge jer Viksø Dating Center. Vi ses måske.